Jeg begyndte at lave musik. Jeg begyndte at synge, da jeg var 5 år, tror jeg. 6 år. Ej, det lyder sådan rigtig klassisk. Jeg begyndte at synge, da jeg var lave musik, da jeg var 5 år gammel. Eller sådan noget. Fucking irriterende type, at sige sådan noget. Det var bare mig. Men da Spice Girls, de kom ud i hvert fald, der var jeg bare sådan blown away. Jeg tror ligesom resten af verdens piger, ligesom i hvert fald kunne identificere sig med en eller hver af de her. De havde ligesom hver deres udtryk, eller udseende, eller look, eller personlighed. Jeg var rigtig stor fan af Gary, kan jeg huske. Hende synes jeg var mega sej, fordi hun var også bare, hun var sådan lidt en rebel eller et eller andet, så jeg godt kunne lide hende. Og der kan jeg bare huske, at jeg står på mit værelse, eller vi har sådan noget i gangen. Jeg havde sådan en stor gang, og så havde vi sådan en kæmpe spejl. Og der brugte jeg bare hele mit liv, hvad vil jeg sige, alle mine dage, hvor jeg bare stod der, if you wanna be my lover, og bare have det her fedt over det der. Så det startede faktisk med at blive inspireret, klart af Spice Girls, så synes det var vildt fedt at skulle have de der penalhuse og skoletasker og postcards og hvad fanden der ellers var. Og så tror jeg, at det var det der girl power også. Altså det er sådan noget, som jeg stadig bruger rigtig meget i min egen musik, og også går rigtig meget op i, ud over musikken. Så synes det er vigtigt, at vi er hinandens medsøstre, frem for vi er hinandens stedsøstre, for at lyde rigtig corny. Det der med at, det synes jeg sgu, det er ens pligt at gøre. Og hvis man har noget at sige, og man får noget taletid serveret, eller tager noget taletid, så synes jeg sgu også, det er vigtigt at sige nogle ting med indhold, i stedet for bare at være dum altid og høre på. Det er det der med, igen, jeg har brug for, det er ting, der skal være troværdigt. Og ja, man må ikke at man ikke må have det sjovt, det selvfølgelig må man det. Det er også det aller vigtigste med musikken, og med at skabe noget, det er fandme at have det sjovt, og kunne mærke det, du laver. Så hvad lavede jeg så? Så startede jeg til teater som 7-årig i noget, der hedder Gadespejlet i Bramming, sådan amatørteater, hvor at min første rolle var at trylle julenisse nummer 8. Og der skulle jeg bare sige tak, julefar. Det var min eneste replik. Så der startede jeg med min store stemme, og ja, det var bare fedt at være på. Og så blev jeg ved med det, indtil jeg var 14, og sang rigtig, rigtig meget der, og synes, det var vildt dejligt at være på. Og som 9-årig, tror jeg det var, ja, så kommer min mor en dag og siger, hun har set et eller andet opslag i avisen, i Bramming Ugeavis. Og så kan jeg huske, at jeg ved ikke, hvorfor jeg griner af det. Det var meget sjovt. Og hun har set et eller andet opslag med, at man kan komme til optagelsesprøve inde på konservatoriet, til at være med i deres børnekor. Og der, så valgte jeg så at være med i det, og tænkte, det ville da være vildt fedt at være med i det kor. Og min mor, jeg kan bare huske, min mor synes, det var rigtig fedt for mig, det der. Det skulle vi gøre. Og jeg tror måske også, hun havde indset, at jeg havde faktisk noget. Jeg kunne godt synge i hvert fald, og jeg blev i hvert fald glad af at gøre det. Så hvorfor ikke få mig aktiveret med et eller andet. Så tog vi til optagelsesprøve derinde, hvor jeg skulle synge den der Lucia-sang. Sankta Lucia. Ja, det var den, jeg skulle synge. Og foran et klaver sammen med min sanglærer Lone, hedder hun. Og så kom jeg sgu ind. Og det var faktisk den sådan rigtig største succes på, at der var nogen, der ligesom sagde, det kan du godt finde ud af, vi kan godt bruge dig her. Og så, det er faktisk meget sjovt. Og så kan jeg huske, vi skulle være med i en konkurrence i Odense, hvor alle konservatorier i Danmark skulle dyste hinanden. Så var der noget, der hed A, B og C-gruppen, mener jeg nok. Og vi lå vist i C-gruppen, fordi det var aldersmæssigt, hvor man lå. Men der øver vi op til det her, og så skal vi synge en sang, der hedder Min mave er så tyk og fed som hele Esparger. Og det er sådan noget helt fint skøn sang, vi skal starte i, og så bryder den ud i rap, hvor det var sådan noget, hvad fanden var det? Min mave er så tyk og fed som hele Esparger, og sådan noget helt old school. Og så kan jeg huske, vi stod der i sådan en rundkreds, og så spørger hun os, hvem er jeg, vil egentlig gerne synge den her sang? Eller rappe den her sang? Og jeg kan bare mærke sådan, jeg vil fucking gerne rappe den. Jeg vil fucking gerne rappe den. Jeg vil fucking gerne være på. Og så er jeg sådan, okay, nu gør jeg det. Så rækker jeg hånden op. Så er der fandme en, der hedder Naja, som når at række hånden op før mig. Og jeg var bare sådan, jamen jeg kan stadig godt, fordi at, jeg er bare den bedste. Så hun vælger selvfølgelig mig. Og det gjorde hun ikke, fordi at Naja rækker jo hånden op først. Og jeg kan bare huske, hvor fucking ked af det jeg blev. Og stadig er det, altså. Nej, men der var min rapkarriere. Der burde den jo have startet, men det Lone, hun stoppede den fandme for mig. Altså, det var ikke særlig penge, jeg gjorde det. Ej, der tror jeg bare, jeg lærte noget med, altså, hvis du vil være på, og hvis du vil noget med dit liv, så må du fandme også gøre noget for det. Altså, det, du kan ikke vente og være i tvivl. Du skal bare gå efter det,
Og det kan ikke gå for stærkt. Altså, det kan kun gå for hurtigt. Det kan kun gå for langsomt. Tak. Og så var jeg med i det i nogle år, så gik jeg derinde, og så var stadig ved teateret sideløbende, og så var der noget, der hedder Star Kids, som jeg blev en del af, hvor det var, vi skulle synge børnesang og danse. Og så var jeg en del af det i noget tid, og så var jeg med i de her Melodi Grand Prix'er. Og så flyttede jeg til København som 17-årig. Det vil være 10 år siden nu. Og det var ligesom, fordi jeg bare skulle over og være kæmpestor og leve et drøm, som jeg var i gang med nu, og har været rundt og lavet en masse forskellige ting, og sunget kor, og jeg var korpige for Rasmus Nær på et tidspunkt i 2010. Og så var jeg korpige for en, der hedder Jesper Ejrup også, og har lavet en masse forskellige ting, altså lavet en masse korindspilninger for forskellige artister også, og holdt mig egentlig meget i baggrunden og prøvet at suge til mig, hvad vælger jeg egentlig? Og jeg synes faktisk, det var enormt svært at finde ud af, hvad fanden vil jeg, og hvad er min lyd? Og det var enormt svært for mig at skrive tekster, fordi at jeg havde svært ved at udtrykke mig selv. Det der med igen, jeg tror, jeg havde svært ved at finde mig selv, så var det også svært at udtrykke mig selv og skulle manifestere et eller andet, fordi sådan, åh nej, tænk, hvis du endnu ikke var rigtig rød. Hele den der nervøsitet omkring det, som egentlig satte en kæmpe barriere for mig. Så det var rigtig fedt at kunne være korpige og være i baggrunden og stadig få lov til at dyrke min musik. Og på den måde også dygtiggøre mig live og være ude og synge mikrofonen og stå på en scene. Og det er jeg enormt glad for, at det ikke skete dengang, at det først, altså, at jeg er i gang med mit eget nu. I 2013 kontakter Monte Carlo mig så, som også er en del af Struglaz, hvor jeg kommer fra. Og spørger, om jeg ikke har lyst til at være hans backup rapper. Jeg kan bare huske, at jeg sidder derhjemme den der aften, og klokken 12 om aftenen eller sådan noget, får jeg en mail eller en besked, og bare sådan, Carlos sagde bare sådan, han er jo bare mega sej, hvad fuck vil han med mig? Sidder og kigger, og bare sådan, går helt amok, løber ind til min veninde, og sådan noget, du har også fået den der, Carlos! Bare jeg er glad for, at han har skrevet til mig, og spørger, om jeg bliver med, fordi det var sgu lidt federe at synge hiphop end sing-along, ikke, på en eller anden måde. Så det var, fordi det matchede også meget, meget, meget med det, jeg selv lyttede til, og det tror jeg ikke så meget, det musik, jeg har spillet før, gjorde. Så det var også enormt fedt ligesom at blive spurgt, og selvfølgelig sagde jeg til det. Altså det var der jo ikke nogen tvivl om. Det var jo en kæmpe mulighed og en stor, stor udfordring. Jeg kan huske, vi havde 3 uger til at lære et helt rapalbum, ikke, hvor jeg skulle være backup rapper på det. Så det var ret vildt med Carlos' flow, hvis man kender ham. Han er sådan ret dobbelt tempo rapper. Jeg kan huske, de mindst, altså se tilbage på det, så var det bare de mest nemme flows, som jeg bare havde enormt svært ved, hvor det bare sådan, det var bare en kæmpe challenge for mig. Og han, ham blev jeg så backup med mig for, og var der i 3 år, og turnerede rundt, og har spillet rigtig, rigtig mange koncerter med ham, og fik så kendskab til Mila Genius, som producerer nede i Struglaz. Og vi blev bare mega gode venner rigtig, rigtig hurtigt, og ja, han er som en bror for mig. Og så blev det til, at Carlos, der hente den anden kor, backup rapper, hun stoppede. Og Carlos, han havde skrevet det her nummer, Frisk Fix. Og så spurgte han mig, om jeg ikke bare havde lyst til at tage begge verser, og så kunne han træde tredje vers. Eller så ville han skrive et tredje vers til, det var sådan, det var. Og så kunne vi bare se at få udgivet noget i en fart. Og så var jeg bare sådan, jo, lad os da gøre det. Eller, jeg tror ikke engang, vi snakker om at udgive. Jeg tror bare, vi skulle lave det, fordi så kunne vi have det med i liveshowsene, så jeg blev komplimenteret på lidt mere, end jeg var. Så lavede vi nummeret Frisk Fix, og indspillede det, og var bare sådan, fuck, det var sygt fedt det her. Altså, og Carlos var sådan, skal vi ikke lave en video til? Og jeg var sådan, jo, vil du det? Og det vil jeg da vildt gerne. Og så blev jeg så kontaktet af Universal dagen efter, og Sony. Og det var ligesom der, hvor det gik lidt for stærkt for mig, og jeg havde svært ved ligesom at sætte fodfæste på, hvem jeg var, og ja, og det skulle gå stærkt, og jeg lærte en masse. Vi skrev 5-6 numre på en måned, og det var altså virkelig produktivt, og det var virkelig, virkelig fedt at prøve at arbejde under nogle deadlines. Måske skal det så bare være på et andet tidspunkt end lige en opstartsfase, eller det ved jeg ikke. Jeg tror også, det er vigtigt for mig i hvert fald, jeg kan kun tale fra min egen erfaring, men det der med at skabe sig selv, og det skal tage den tid, det skal tage. Og jeg har bare været så heldig i min proces i at skabe musik og møde en mand som Carl, møde to mænd som Carlos og Milad, Monte Carlo og Milad, som gerne vil lave musik med mig og tror på mig, og Carlos er rigtig god til at få sat ord på mine tanker og få flettet mine tanker og ord
sammen, så det bliver noget rigtig, rigtig smuk poesi. Og så det er rigtig rart at på en eller anden måde være med til at få nedbrudt den der barriere med, at det skal ikke være så seriøst. Eller, altså selvfølgelig her, jeg kommer ikke til at sige noget, jeg ikke selv mener, men det er bare så rart at have mødt nogen, som tror så meget på en, og vi arbejder så tæt sammen, og jeg får den hjælp, og vi hjælper hinanden på kryds og tværs, og det er det der så sejt at være en del af noget større. Det tror jeg alle mennesker, der arbejder sammen med hinandens venner, eller ja, arbejder sammen med et hold. Altså, der er flere hænder, flere øjne, flere tanker er bedre på et projekt, end kun et eller to, hedder det, en person. Så det er bare enormt taknemmelig for, at jeg er en del af den fantastiske musikfamilie. Det vil jeg aldrig nogensinde undvære i hele mit liv. Det vil jeg ikke. Ja. Ja, når det er, der opstår magi, så starter det altid med, at Milan har lavet et eller andet firebeat. Altså, eller, hvor det er det der med, at det starter med et beat, med at mærke en lyd. Altså det der med at blive jamen, hvad hedder sådan noget, ramt af en eller anden lyd. Og Milan, han er bare fucking vild. Altså, jeg har altid været vild med sådan noget orientalske beats, som er blevet samlet ind over musik. Og det er der rigtig mange kunstnere, der har gjort. Og det synes jeg bare er rigtig sej. M.I.A. for eksempel er en, der gør det rigtig, rigtig meget. Og jeg synes, hendes produktion er fucking vild. Så når det er Milan, han ligesom går i gang, og han får trykket på sine knapper, eller vi sidder her en hel nat, hvor der lige pludselig bare er gået 8 timer, og klokken er 4 om morgenen, er det bare sådan, fuck, jeg skal hjem, og jeg skal i skole lige om 3 timer. Og det er der opstår magi. Det er ligesom, når vi starter et projekt helt fra starten af med beat, når Milad han ligesom går i gang med det. Så jeg synes klart, det er der, magien ligesom bliver startet i hvert fald. Til at der kommer ord på beatet og en levering, og nummeret bliver skabt. Det er magi. Hver gang, der bliver lavet et nummer, så er det magi. Uanset om det kan bruges eller ej. vi bruger MPC. Og vi bruger MIDI-keyboard, og vi bruger under kvinde for eksempel, der er der blevet brugt en bassspiller også, og der har været flere hornspillere ind over mine tracks at spille, og vi var over ingen ANNELISE, nej det var det ikke, det var kvinde. Kvinde, den optog vi, eller var vi over indspillet over i England, og det blev co-produceret af en fyr, der hedder Jazz, og en kvinde, der hedder Les, som lagde kor på, når de er et kærestepar. Og to, som Milad, han har gået på musikskole med over i England for mange, mange år siden. Og han har produceret for Punjabi MC og produceret for 50 Cent. Og så det var fucking stort at få lov til at arbejde med nogle mennesker, der også havde været ligesom under kyst på nogle virkelig seje artister, specielt Punjabi MC, som jo lavede det, der var sindssygt nummer, som var så sådan noget dik-dik-dik-dik-dik indre musik, ikke? Det var vildt fedt. Og der lavede han en co-production på det, og jeg kan faktisk ikke svare dig helt ærligt på, hvad det er for noget, han har brugt. Men primært så bliver det skabt med, ud fra en Ableton og en MPC til at starte med. Ja.